Vi bliver invaderet af heste lige pludselig. Hvor kommer de fra? Jorden, han vil prøve at ride på en af dem nu. Prøv at sætte dig op. Det bliver tidernes snap. Det bliver tidernes snap, hvis du prøver at sætte dig op. Nej, jeg besvimer. Jeg besvimer. Må jeg lige se dig? Au, for satan. Skal jeg ikke ses? Det vil jeg ikke.